et 10 megapixel kamera med 3 gange optisk zoom. Det kan gå ned til 3 meter i vandet, og så er det stødsikkert, så vidt jeg husker. Jeg prøver lige at unboxe den, så kan I se, det er jo helt nyt. Et af Free2Filmpics med Free2Films nye kamera. Sådan der. Fint lille kamera, der er, der kan man se mig. Der er en god taster her, de er faktisk rimelig behagelige. Tænder man det? Jeg ser. Jeps, det er menuen her. Meget nem menu, men bortset fra det, er det noget lort. Undskyld, jeg siger det. Billedet, når man filmer, er ikke særlig godt. Det er grynet, og det er kedeligt, og det er ikke særlig godt, nej. Og billedet, det er 10 megapixel, det skulle være rigtig godt, men det er grynet igen. Det er virkelig ikke et af Free2Films heldige kameraer, synes jeg. Jeg har lige fået det i dag, og jeg skal væk med det igen i morgen. Det kan jeg ikke bruge til noget som helst. Det er en meget nem menu, og det er, jeg ved, ja, det var mig. Meget fin og sjov ting her. Ja, okay, det skal jeg så ikke tage det der. Det skal jeg ikke. Men altså, meget fin menu. Hvad kommer så her? Det er som sagt nyt for mig, så sådan der. Det er okay til, hvis man gerne vil have et middelmådigt kamera, men jeg vil ikke råde til at købe det. Og jo, altså, hvis I bare vil have det sådan til almindelig hjemmebrug, og det er til bare hygge, til at lige tage til fester eller til andre sjove seværdigheder eller sådan noget, så er det et okay kamera. Men ellers lad være med at købe det. Det er ikke særlig godt. Det er grynet, som sagt, og det er... Jeg har faktisk ikke engang prøvet at få det i vandet nu. Så, men det er jo vandtæt, og det er op til ned til 3 meter. Så det er jo, det siger jo også noget. Altså det er jo godt nok. Men stadigvæk. Det er et okay kamera. Men til professionel brug, eller bare semi-prof brug, skal man ikke købe det. Jeg håber, at I kan bruge det. Det er en lille review til noget. Så jeg håber i hvert fald, at I overvejer det stærkt. At I skal overveje, om I vil købe et Free2, som der har middelmådigt, eller I vil købe et andet vandtæt et, som der er okay bedre. Så håber I kan bruge det til noget. Så værsgo.